været i Tyskland, så der går jo nogle grænser der. Nej, lige nøjagtigt. Nå, så begynder du bare at kravle lidt nedad, hvis det er det, du vil. Jeg rappelder jo ned derfra. Nej, men jeg har ved dig, hvis du falder. Ja! Så der er jo Ronaldo. Det er jo Ronaldo, ja. Cristiano Ronaldo. Det er mest Margrethe deroppe, den kan holde til. Ja! Skal være hvad så? Det var godt sendt. Så vi er jo ved at samle noget gamle spær ned op på fejlværken. Så hang der også en op med mor, så der stod man rent og skulle holde op, når det kom, så han jo bundet om. Han var bundet ikke. Så så han der stod jo rundt alt det, jeg skulle kunne, for nu skulle jeg jo holde den, når der kom. Så pludselig, så kom jeg jo gå af, i stedet for. Det er brandærgerligt. Smil til kameraet. Klar Emil. Jeg bare ikke have alt det udstyr. Det er lidt, at du skal tænke på, det er god ved, det er alt det udstyr. Så der. Kom med Emil. Nu kan du altså godt læne dig tilbage. Nu er du halvvejs ned igen. Jo, må jeg tage en pizza snart? Ja, helt sikkert. Er det ikke sådan, de spiller dagen? Jo. Jo, med det blå formand. Så er jeg. Du læner dig bare tilbage. Tag ved i snor. Så læn dig godt tilbage, og så stram benene. Nej, men jeg giver lige spille noget snor nu, så du kommer ordentligt ned og læg. Nej, men bare tag ved i snor. Nu er dig, du kan tilbage nu. Jeg har ved dig. Skal der højere op? Sådan, så små hop. Du skal altså lade dig mere tilbage, ellers så kommer du til at ture ned. Så kommer du til at lige en boks. Læg dig noget mere tilbage. Sådan, og så hop med samlede ben. Nå!